gang. Sidste gang. Okay, så er det også sidste gang. Sidste gang. Sidste gang. Det sidste gang. Ja, far! Nej, far! Far! Kan du stå på benene nu? Ja! Skal du have en til gang? Ja. Først. En gang så. En gang. Ja. 2 gange. Far! Victoria, du kan ikke stå på benene. Så din En eneste lille gang. lille gang. Lille gang. Nu går vi lille gang. Haus. Victoria. Ikke stå ben. Du kan ikke stå på benene, det er rigtigt. Ben. Ja, far. Det er sandt, far. Jeg. Ingen mere. Victoria. Victoria, du er jo svimmel. Så er det også den sidste. Sidste Sidste gang. gang. Så.